velkommen til Tæt på Randers. I dag så skal jeg med Peter fra Italien Eventcar ud og køre Ferrari. Er du klar? Corona er jeg. Corona hej. Jeg er mega klar. Fedt. Skal vi ikke bare ud og køre? Jamen, værsgo. Ja. Hvor skal du hen? Ud og køre. Du skal da sidde og køre den, kan du ikke? Det er lidt sjovere. Ja, ja, ja. Det er meget sjovere. Ja. Om på den anden side. Okay, ja, så gør jeg det. Der er lige nogle små ting, man lige skal vide, inden man starter afsted i sådan en bil her. Ja. Bilen den er utrolig bred. Ja. Så det betyder, at når du kører rundt om hjørner og alt muligt, så hold rigtig god afstand. Bilen er også utrolig lav, så hvis vi kommer hen over fartbump og sådan noget, så tager du den lige stille og roligt. Ja. Og lad være med at bruge den som flyvehop. Mm. Hvis det er, at du starter stille og roligt ud, lærer bilen at kende, før du så begynder at træde lidt mere til den, så er det en rigtig god idé. Det med den her bil er, at den behandler dig, som du behandler den. Nu skal vi jo køre på almindelig vej, så... Ja. Jamen, jeg tror ikke, at der bliver så meget ræs over det. Nej, men vi skal nok få en god tur. Ja. Det lyder godt, ikke? Jo. Ja. Synes du er godt fat om det? Ja. Ja. Det er hernede, den der det blinker, jo. Jo. Sådan. Yes. Det var det måske også i det. Okay. Og hvad skal jeg så? Så skal du lige ud. Lige ud? Ja. Men det er jo også bare det der med at have respekt for det, ikke også? Altså, ja. Bilen kan jo bedst lige at køre på en landevej. Den er ikke så meget for at køre ind i byen, men det lægger du mærke til nu, når vi kommer ud og slipper byen lidt her. Ja, altså jeg føler, at jeg kører ud midt på vejen. Ikke rigtig.
rigtig køre Ferrari i Randers uden at komme ind og tage blærerunden, kan man? Nej, det har du selvfølgelig ret i. Skal vi tage blærerunden? Ja, det kan vi godt. Det gør vi. Italian Event Car.